Så vi har allerede lavet et drukspil, mig og min rigtig god kammerat. Det er blevet tid til en part 2, og det skal gå også på en ordentlig måde, hvor alle kan være med. Husk nu, det her det er ikke for sjov. Alle drikker 2 tårer, som har planer om at skulle på rov. Vi kører. Vi skal til i gang i festen, så lyt på min ordre. Når beatet kommer, så når jeg siger drik, så skal I fucking drikke indtil jeg siger stop. Okay? Stop! Det er nu blevet tid til spillets anden leg. I skal alle sammen tage hinanden i hænderne og udpege en, som der skal bunde deres genstand. Sæt nu sangen på pause. Er I alle stadig med? Vi skal alle sammen til at drikke noget mere, så det ikke kun er en person. Det er jo ikke så fedt for os andre. Det er nu blevet tid til tredje leg. Alle sammen skal bunde 5 tårer. Når beatet går i gang, så kører I, og det er nu. Alle, der er iført tøj, skal drikke 3 tårer af deres genstand. Vi vil takke jer alle for at spille med på Kranies drukspil part 2. Men vi vil sige tak for en pissefed gang. Vi glæder selvfølgelig til, at I skal spille vores spil endnu en gang. Og så håber vi, I får en pissefed aften. Drik nu for helvede noget mere, så ikke de går rundt og være halvædru. Det gider vi jo ikke at have. Få en fed aften. Vi ses, og vi glæder allerede til næste gang, hvor det er part 3. Vi snakkes.